time to get that inspiration, that fire, that drive to do it big and live your dreams. Let's go. Jesper, tak fordi du var med i G-Talks. Ja, selv tak. Ja. Esben, vi skal jo tale omkring det her med at udleve drømme. Ja. I stedet for bare at drømme dem. Ja. Og, men sådan inden vi går i gang, kan du ikke lige være sød og præsentere dig selv, hvis nu der er nogen, der kigger med, der ikke lige kan genkende dig? Det er der ikke. Så er det ligesom i gang. Jo, jeg hedder Esben, jeg er skuespiller. Jeg er 47 år, familiefar, bor på Amager. Da jeg tøver omkring 47 år, så er det faktisk ikke kruk. Det er, fordi jeg er så ringe til at huske ugedage, alder, fødselsdage, alt sådan noget der. Min familie, jeg vil ikke sige, de hader mig for det, men især mine døtre synes, det er mærkeligt, at jeg ikke kan huske deres fødselsdag. Ja. Altså, de synes, det er underligt. Ja. Det er det måske også. Det er måske også. Altså, det er jo ikke, fordi jeg glemmer dem, når vi når tæt på, så husker jeg det jo, og så køber vi jo gaver og fejrer og laver fødselsdagsfester og alt det der, så de ved jo godt, jeg ikke glemmer det, men spørger du mig et halvt år inden, for inden, så har jeg ingen anelse om datoen. Nej, nej. Men når vi så kommer tættere på, at der er jo nogen, blandt andet min iPhone, som fortæller mig, at nu nærmer det sig, så er jeg god til at få gjort det, der skulle gøres. Ja. Men der er ikke plads i mit hoved til alt det der. Så derfor, når jeg siger, at jeg er 47, så er det fordi, det er det, jeg husker. Ja. Lige sådan, men det kunne også være 48, det kunne også være 46. Jeg tror faktisk, den er god nok. Ja, det tror jeg også. Nå, du har googlet. Jeg har googlet. Jeg ved, du er cirka et halvt år ældre end mig. Okay. Så, ja. Nå. Og hvad hedder det? Er det i virkeligheden fordi, at du så giver plads til nogle andre ting? At du bare skriver det ned i telefonen, og så ved du, det er der, og så behøver du ikke at bruge tid på det? Ja, det er det. Til dels er det. Jeg er god til, jeg har ekstremt mange noter i min telefon. Eller min telefon oversat til min kalender, for det er jo det, det er. Ja, ja, ja. Og det bruger jeg rigtig, rigtig meget. Jeg ville være lost uden min kalender, så ved jeg faktisk ikke, hvad vi skal i morgen, eller hvad jeg skal senere i dag. Nej. Jeg er meget sådan, og det tror jeg egentlig er et arbejdsredskab, som også hjælper mig til, og nu bliver det allerede langhåret, vi er ikke engang været i gang, vi har været to minutter, men til at være sådan på en eller anden måde lidt mere til stede i nuet. Ja. Altså jeg behøver ikke lige sidde nu, mens vi to taler sammen, og spekulere sindssygt meget på, hvad jeg skal om lidt, eller hvad jeg gjorde før, eller et eller andet. Nu prøver jeg at være her. Ja. Og det tror jeg egentlig på en eller anden måde, uden at det måske er noget, jeg har tænkt så meget over. Så når vi nu sidder og snakker om det nu, så tror jeg måske egentlig, det kalenderen også kan for mig. Okay. At den frigør noget mindspace til at være i nuet. Ja. Det giver da meget god mening. Ja, det synes jeg faktisk. Ikke? Og faktisk så er det noget, det vi skal snakke om meget, meget senere. Nå. Så, det var, så er vi i gang. Men Esben, okay, det er så din alder, og du har en telefon med en kalender. Ja. Og hvad er ellers, Esben? Jamen altså, så som sagt, så er jeg skuespiller, foredragsholder, podcastvært, og også jo vært for de forskellige ting. I går var jeg vært ved Royal Run, inde på Ophelia Plads. En fed sommerdag, vi havde derinde faktisk, eller forårsdag her, med gode gigs, og det var skønt. Så er jeg forfatter. Mm. Jeg er jo blevet, vi har skrevet en bog om vores sådan familie, vores krisehåndtering, der hedder Mærket. Og så er jeg bare, ud over det, så også børnebogsforfatter. Ja. Jeg har skrevet 6 børnebøger, sådan. Og har nogle coming up også. Og det er sådan lidt, det er sådan semi-nyt for mig, det der med at være forfatter. Ja. Det er ikke det, jeg vil hive frem først. Mm. Men det er jeg jo. Mm. Altså, ja. og det er sgu meget sådan. Det er meget funky lige pludselig at have udgivet. Altså, jeg ved, at der er mange, der gerne vil udgive bøger, så på den her måde, så jeg er ikke så god til at være stolt over ting, jeg laver. Nej, men sådan, jeg kan godt hive frem, at det er da meget flot at have udgivet 6 børnebøger. Det, ja, det må man sige. Det er da godt nok. Ja. Men det er jo, du ved, du spørger jo, hvem er du, og så skal man jo fiske kasketterne frem. Altså, og jeg tænker mig selv som skuespiller. Ja. Og så tænker jeg mig selv som far. Ja. Altså som familiemand, ikke? Familiemenneske. Ja. Det er de to første kasketter, synes jeg, der sådan, der popper op, ikke? Skuespiller, familiefar. Sådan. Og nu siger du familiefar, det har jo ikke noget med arbejde at gøre. Ja, det kan godt være, der er arbejde i det, men hvis nu du skulle prøve at præsentere dig selv, uden at tale om arbejde, hvordan ville det så lyde? Jamen, det tror jeg faktisk ville. Altså, jeg er et familiemenneske, jeg er familiefar. Mm. Jeg er sammen med min hustru og mine to unger, så meget jeg kan. Ja. Nu her bag der kan du se haven. Det er meget Charlotte, der står for den, men jeg er glad for at vi har de her rammer at være sammen i. Ja. Når det så er sagt, så er jeg sgu også sådan lidt, rammerne er fede. Jeg er glad for de rammer, vi har. Jeg synes, vi er utroligt privilegeret og heldige, at vi har et hus med have. Men jeg vil omvendt sige,
jeg ville også fungere i en lejlighed. Ja. I færre kvadratmeter. Ja. Så længe jeg var sammen med min kone og mine børn. Ja. Så derfor tror jeg, det er beskrivelsen af mig. Altså, jeg er meget et familiemenneske i ja. Virkeligheden. Jeg er også en bullerbasse. Jeg kan godt lide at gå ud og drikke mig fuld med den meget, meget intime gruppe venner og tætte kerne. Jeg gider ikke så meget med alt for mange andre, måske. Okay. Du ved, jeg kan godt lide det trygt og sammen med de der 2-3-4 stykker, som, som jeg ved, hvordan vi gør det. Ja. Ikke? Altså, det er rafler og drikke bajer eller et eller andet den stil, ikke? Men, jeg elsker et getaway med Charlotte og hygge mig med det, og så elsker jeg jo ferie med mine børn. Så det er sådan meget det, jeg egentlig vil, hvis jeg skal beskrive mig selv. Så er det, tror jeg. En hygger. Ja. Ja. Dejligt. Jeg sidder der og tænker om de vil beskrive mig sådan, om det, om jeg sidder ikke og lyver, men om jeg sidder meget sådan, fordi det er lige sådan, jeg har det i dag. Jamen, så skal det også for dem være, reglen skal være den samme. De må heller ikke tænke arbejde så. Nej. Ja, hvem er du så, når det ikke er arbejde, ikke? Og jo. Vil de så beskrive dig på samme måde? Ja. Ja. Nå, men også det der med, at jeg synes, dagsformen afgør måske også ens svar. Altså, hvad nu, hvis du havde fanget mig i om 3 dage, havde jeg så svaret det samme? Det er det, jeg vil, fordi det er jo et spørgsmål, som egentlig, altså det burde jo være mere eller mindre det samme. Ja. Jeg tror bare, ikke for at gøre mig selv mere interessant, end jeg er, men jeg er nok bare mange ting i virkeligheden. Jeg tror måske er jeg lidt svært at sætte i bås. Der er nogle gange nogle sådan perifære kammerater, som du ved, lærer en bedre og bedre at kende, som dagene og årene går, som slår sig på, eller ikke slår sig, måske bliver overrasket over, at jeg rummer den side, eller nå, elsker du musicals, eller nå, græder du over det der, eller nå, bliver du hissig over det der, du ved, er både godt og skidt. Ja. Jeg tror bare, alle mennesker er jo tredimensionelle og brede, men på en eller anden måde, så tror jeg bare, jeg rummer bare, ja, det tror jeg, Charlotte vil sige også, min kone, at jeg rummer mange facetter, og jeg har mange forskellige ting. Ja. Så det er en del af sandheden, det jeg sagde nu. Jeg er også noget andet. Okay. Yes. Fordi jeg er også hyper-egoist måske, men jeg er også, altså jeg kan også godt lide mit eget rum, og jeg kan også godt lide ting, som ikke har en skid med familien at gøre og sådan noget. Så jeg synes også bare, det er bredt. Ja. Nu nævnte du en masse ting, som du arbejder med, lige fra skuespiller til forfatter. Jeg ved ikke, om det hedder fra skuespiller. Det er meget nærliggende, synes jeg egentlig, men... Synes du det? Det ved jeg ikke. Altså, det er helt forskelligt. Der er ingen tvivl om, at arbejdet og det, man skal lave og levere, er forskelligt. Men for mig, som hverken er forfatter eller skuespiller, der synes jeg, at det virker ikke unormalt for mig, at en skuespiller også på en eller anden måde er forfatter. Det er et kreativt felt på en eller anden måde. Det er selvfølgelig rigtigt. Ja. Og du laver podcast og så videre, men lad os prøve en gang skuespillerdrømmen. Mm. Hvornår og hvordan opstod den? Altså, jeg er jo blevet stillet det spørgsmål før, jeg har sådan lidt svært ved at huske, det havde jo været fedt, hvis du ved, der er én ting, som jeg i hvert fald ved var et kardinalpunkt for mig, og var virkelig et mærke for mig. Det var faktisk en teaterforestilling, jeg selv var inde at se. Ja. Vi er jo fra Vejle, eller jeg voksede op i Vejle, og min fars familie boede i København. Okay. Det vil sige, min nu for mange år siden afdøde farmor og farfar, altså min fars forældre, de boede i København, og dem besøgte vi jo en gang imellem. Og det var jo med bil over broen og helt der, eller hvad undskyld, netop ikke bil over broen, bil med færgen, du ved ikke, og... Og der har jeg ikke været så gammel, og jeg har nogle ret stærke minder om det der med at komme til hovedstaden. Mm. Og komme til hovedstaden og køre måske ind om aftenen og ligge sådan en halvsov på bagsædet og se de der lys, der begyndte at komme. Altså det var storbyen for mig var wow. Ja. Altså det var virkelig wow. Og det har egentlig, tror jeg, tegnet mig siden også. Altså jeg er et storbymenneske. Jeg elsker storby, jeg elsker New York, jeg elsker Bangkok, jeg elsker, du ved, kæmpe storbyer. Og derfor også... København som den største, vi har. Mm. Ja, det er også derfor, det er helt naturligt, jeg er her. Mm. Nå, men der er vi over at besøge min fars familie en gang imellem, og kører der fra Vejle i bilen. Og der er vi på et tidspunkt, bliver vi inviteret i teateret, og er inde på Nørrebro Teater, og se den forestilling, der hedder Gøgeredden. Ja. Og der har jeg ikke været sådan super gammel. Altså, man kan jo google, hvornår den er. Jeg har lyst til at sige 83, 84 måske, ish. Ja. Det kan man lige google efter, om jeg er helt off. Men jeg tror, det var sådan noget. Det var med
med Preben Christensen, som McMurphy. Ja. Jeg ved ikke, om du kender den fra film med Jack Nicholson, der spiller hovedrollen i en fuldstændig legendarisk film også. Det gjorde noget for mig, det der. Ja. Det stykke, og jeg har faktisk sagt det til Preben, for jeg har spillet sammen med ham i en anden sammenhæng, i en anden teaterforestilling, og der fortalte jeg ham den her historie. Han blev sådan helt, du ved, som man gør, bliver glad og rørt over at være et forbillede for nogen, og være med til at sætte en eller anden lavine i gang. Ikke? Ja. Og det gjorde den der forestilling. Okay. Fordi det var, ja, nu sagde jeg selv storby før, men det var ligesom noget af det, som jeg i hvert fald ikke helt kendte fra mit miljø i Vejle. Mm. Hvor som vi var en mindre by, og noget mindre, også havde mindre kulturudbud og så videre. Så kom over og så se den der forestilling, og jeg kan bare huske, vi kom ind, det var sådan en skråsæder, du ved, op, og vi sad der rimelig godt i midten, og nede på scenen, der spillede de basketball, da vi kom ind. Okay. Og de gav den fuld æde. Ja. Altså, det var sådan, jeg tænkte bare, hvordan kan man spille rigtig basket? Jeg troede, vi skulle ind og se en teaterforestilling. Jeg troede, vi skulle ind med noget med den tredje væg. Og det blev fuldstændig brudt. Basketballen røg ud i publikum, som jeg husker der, og ud og samle den op og spille videre. Altså, det var fuld æde, og jeg var bare... Der var jeg blown away. Ja. Så det er nok mit første spæde, du ved, udefineret krydspunkt. Ja. Det kunne jeg. Det var ikke sådan, at jeg sagde, åh, det skal jeg huske. Men jeg tror bare, når jeg tænker tilbage, så gjorde det en forskel. Det tændte en flamme i dig. Der var et eller andet der, der fangede et eller andet med, at man kunne performe på den måde der. Ja. Og hvordan går du så fra at være der var du altså imponeret, du var blown away, men hvordan går det så fra, altså, hvornår siger du egentlig til dig selv, at nu vil jeg det? Jamen det er også sjovt, fordi så gik jeg jo så i gymnasiet i Vejle der efterfølgende, og der skulle vi blandt andet lave sådan en Queen musical, hvor jeg overhovedet ikke havde lyst til at skulle op og være ham, der stod og viste mig frem, altså på nogen måde. Jeg var med i den, men jeg var sådan en af de der sådan nogle gremlings, der var med, sådan, der kravlede rundt mellem stolene nede i mørket og skulle hive folk i benene for at gøre publikum forskrækket og sådan noget, så jeg var virkelig ikke stor performer overhovedet. Men der sker så det, at da jeg er færdig med gymnasiet, der arbejder jeg i en vuggestue, og så skal jeg, sådan du ved, bare lige tjene nogle penge efter gymnasiet, og så jeg arbejder i en vuggestue, men skal jeg et eller andet, og jeg vil gerne væk fra Vejle. Der er det noget, der trækker i mig, og falder over et eller andet jobopslag, hvor man kan komme til Spanien, og blive uddannet det der hedder entertainer. Ja. Og som jeg har sagt flere interviews også, du tager selv af den her. Jo, tak. Jeg skal bare lige drejes der, når du hælder. Sådan. Nå, nej, men hvad hedder det, hvor... som hedder Animador på spansk. Mm. Det er meget federe end entertainer, ikke? Men, og der var jo dels sådan noget underholdning, grisefest for turisterne der til daglig, altså om dagen, og bueskydning og petang og sådan noget. Og så om aftenen, så optrådte vi for publikum. Ja. Og det var typisk playback. Noget af det var live, men det meste var playback, hvor man så tog et kostyme på og stod der og lavede en eller anden koreografi. Det var så det, der i hvert fald gjorde, da jeg kom hjem, begyndte at læse jura, men alligevel blev trukket i af det der performative. Ja. Og det var egentlig også noget af det, jeg godt kunne lide ved juraen i mit univers. Det var eller mine tanker om at lave sådan en... Så hvad hedder det, procedere, eller du ved, stå der, og jeg tænker også, at en rigtig god advokat, forsvarsadvokat eller anklager for den sags skyld, har jo noget skuespil i sig, i hvert fald hvis man ser det på amerikanske film, ikke? Yes. Så efter det der, så begyndte jeg simpelthen at søge ind, og så skete der jo ikke værre end bedre, end at jeg så ikke fik lov at komme ind. Okay. Og så tror jeg så, den sidste ingrediens i dit, for så at besvare dit spørgsmål, den kom ind der, og det var stædigheden. Ja. Fordi der var nogen, der sagde, det kan du ikke. Okay. Så blev det også en flamme. Ja, der var nogen, der hældte benzin på bålet. Ja, det var der. Yes. Og måske endda benzin på en forholdsvis lille gnist. Ja. Og det er jo sådan, lidt overraskende, fordi mange siger, så må du have haft kæmpe drive, du ved, og du søgte mange år. Sådan det er også rigtigt nok, men jeg tror bare også stedigheden havde noget at sige. Det skal de sagde, man ikke sige om mig. Nej, jeg skal ikke kunne komme ind her. Ja. Jeg skal ikke blive ham, historien gik på. Mm. Som prøvede, men ikke kom ind. Ja. Er det sådan en desperation, der bliver til en motivation? Altså, er det sådan en, det skal satme ikke hedde sig? Ja. Altså, ja. En desperation, der bliver til motivation, eller bare en stædighed, og en sådan en, jeg skal bevise modsat. Ja. Hvor lang tid tog du dig at komme ind? Jamen, jeg søgte i 6 år. 6 år? Ja. Okay. Tog du så jurauddannelsen færdig på de 6 år? Nej, det gør jeg ikke. Nej, den stoppede jeg faktisk. Okay. Da jeg begyndte på hele det der søge herind, halløj, så stoppede jeg mere eller mindre jura, så arbejdede jeg forskellige steder og tjente penge, og så tog jeg til New York, så havde jeg tjent nogle penge sammen, så tog jeg til New York, gik på en skuespillerskole i New York. Okay.
fordi jeg ikke kunne komme ind herhjemme. Mm. Hvad fanden gør man så, og man skulle have noget, og det var i hvert fald dengang sådan, og det tror jeg til del stadigvæk det er. Det er svært ikke at have et blåstempel, når man skal ind i branchen. Du begynder at bløde jo op på godt og ondt, synes jeg. Ja. Jo mere af de her reality shows og så videre, der er, ikke? Har du jo en hurtig vej ind. Mm. Men det er jo ikke sikkert, at talentet og evnerne så er der. Det ser man jo så også gang på gang, og ikke et ondt ord om alt det der. Men du ved, hvad jeg mener. Det er sådan, det er jo en quick fame fix, ikke? Ja. Men jeg kunne jo ikke komme ind, så jeg skulle gøre et eller andet, så jeg havde sparet de der penge sammen, og så tog jeg til New York og gik på skuespillerskole derover. Og da jeg så kom tilbage fra det, der strøg jeg direkte ind på skolen. Okay. Så der har jeg jo fået en vis et eller andet portion selvtillid, et eller andet portion fandenivoldskhed, der sådan ikke bare kom surt og bittert ud, men som kom ud i en eller anden kreativ år. Ja. Og så kom jeg ind på skolen. Sådan. Ja. Og sådan efter 6 år, og du har været ude og samle sådan flasker. Viden og erfaring, flasker, og tjent nogle penge, og nyt livet, og set storbyerne, som du godt kunne lide, og så videre. Så tænker jeg, når man så endelig kommer ind, så må det jo også bare være... Altså, jeg var lykkelig. Ja. Jeg var virkelig lykkelig. Ja. Men var det lykken at være på skuespillerskolen? Det synes jeg ikke. Nej. Altså, det synes jeg ikke, det var. Nej. Og det kan skuespillerskolen sgu nok ikke klandres for i virkeligheden, men hvis du har bygget også nogle forventninger op og netop ad over her, ikke? Og har i den grad bygget det her pedestal af den her forventning op i virkeligheden, ikke? Ja. Så kan man næsten ikke klandre nogen for, at det så ikke kan leves op til. Nej. For det kan det jo ikke. Altså, det er sådan, at det er jo med mange ting i livet, hvis du har bygget den her, det skal man jo virkelig... Det tænker jeg da over på mange områder, altså ikke at... Og det skal ikke lyde sådan depressivt eller sådan sortseende, men nogle gange kan man da godt tænke over, hvor stor en forventning bygger man op til sommerferien her. Ja. Nu skal vi 3 uger afsted. Hvor meget bygger du op, ikke? Ja. Og så har du bare bygget det helt op, og så pissede det ned med hele ugen, ikke? Eller hvad det er. Og det er sådan... Hvis man nu lige havde sagt, hey, vi har også nogle spil med, og altså, så er det måske... Vi kan Uno også fedt. Ja. Så bliver man måske mindre skuffet. Men nej, jeg synes, det levede ikke helt op til de forventninger, jeg måske havde. Nej. Altså, hvad var det? Altså, den Esben, der blev optaget, hvor var han i sit liv kontra den Esben, der kom ud af... Om det havde jo også, og det er jo også derfor, man ikke kan skyde skylden på skuespillerskolen, for at jeg måske ikke havde det bedste tidspunkt i mit liv. Jeg kommer jo ind på skolen gift. Med min kvinde, der hedder Monika, allerede, som jeg husker det i hvert fald, det er også en lige faktatjek, men i sommerferien mellem første år og andet år, man gik 4 år på det tidspunkt i Odense. Vi flytter i øvrigt, vi har en heldig situation med et boligkøb, hvor vi havde en lejlighed, som jeg får solgt, så vi har nogle penge med til Odense. Mm. Vi køber en lejlighed derovre, Monika bliver gravid, og vi skal have vores datter. Det er starten. Ja. Og penge på lommen på grund af det der lejlighedssalg, hvilket var en total tilfældighed. Barn, kone, kommer ind på sin drømmeuddannelse. Ja. Så du, det er sådan, altså... Alt er godt. Wow. Yes. Så går det så videre sådan, at jeg så bliver efter, vi lige får Olivia der skal vi skilles. Okay. Olivia og hendes mor flytter tilbage til København. Mit liv bliver en pendlen frem og tilbage mellem Odense og baby og ekskone i København. Ja. Rådløst af helvede til. Mm. Ryger ud af den der lejlighed, vi havde. Ryger ind på et værelse, ryger ud af det. Ender med at sove i helt ulovligt i garderoben på Odense Teater, hvilket man ikke må. Nej. Ryger ud i en af lærerne, der forbarmer sig kolonihavehus, overvinter derude med sådan en elovn, der står og vågner op med sådan frossen snot og bravende hovedben. Og, altså, så det gik altså heropfra, og så bare down. Yes. Og så havde jeg så en forventning om også at være blevet... Fordi når du kommer ind på en skuespillerskole, så kommer du jo ind som en del af eliten. Mm. Så har du også en eller anden forventning om, at så kommer du måske også ud som stjerne. Ja. Det er jo en helt misforstået opfattelse, og jeg tror det. Fordi du kommer ud til hamrende arbejdsløshed, altså, og et marked, jo, hvor der er jo alt for mange om for få jobs. Ikke? Ja. Og sådan er det jo. Det er jo virkeligheden, der bliver uddannet flere, end der måske lige er jobs til. Ikke? Ja. Så jeg ramte jo også direkte ud i den frustration. Ja. Den blev så dog heldigvis løst forholdsvis hurtigt, for jeg fik så nogle gode jobs, og så...
og så kørte det. Ja. Men så det var noget af en rut. Og du ved, den kommer man jo hurtigt til så at sige, så derfor var skuespillerskolen heller ikke fed. Nej, nej, præcis. Men, og det var måske ikke kun skuespillerskolens... Det ja, kan man ikke sige. Nej. Det var jo alt det lort, jeg selv byggede op, ikke? Eller rev ned. Ja. Men ikke desto mindre, så færdiggjorde du... Jeg færdiggjorde skolen, ja. Ja, ja. Og jeg tænker også, at det må der alligevel være... Altså nu taler vi om stædighed. Et var, at folk siger, det kan du ikke, eller et eller andet, men der skal alligevel også noget til for at holde ved, når man bliver udfordret. Altså, når man møder bum på vejen, så har man jo det med at give lidt op og kaste håndklæder rent. Det virker det ikke til, at du gav op der, nej. Jamen, det gør jeg heller ikke. Nej. Grundlæggende giver jeg ikke op. Okay. Altså, det gør jeg ikke. Har du en god, stærk vedholdenhed? Jeg stopper ikke. Okay. Jeg er den der, hvad er det, grævlingen, der bider sig fast, og så helmer den ikke, før knoglen knækker, ikke? Altså, det gør jeg ikke. Okay. Og der var et eller andet tv-program, vi så her forleden, som jeg sagde til Charlotte i sofaen der, for der blev statementet var sådan noget med, man giver aldrig op. Mm. Og det var sådan noget, han, nu kan jeg faktisk ikke huske, hvad det var for et program, men han sagde det til sine børn også, men der er ikke noget, der hedder, det hedder ikke at quitte. Mm. Det kan have været sådan noget vildmarken eller sådan noget. Jeg kan ikke huske, hvad det var, men quitter, det gør man bare ikke. Og jeg er ikke sikker på, om det er et råd, jeg som sådan egentlig synes, jeg skal indprinte i mine børn. Det er i hvert fald noget, vi snakker om, for det synes jeg ikke kun, der kommer noget positivt ud af. Nej. Det ligger bare i mig. Ja. Det ligger enormt stærkt i mig. Ja. Jeg giver ikke op. Men er der noget om, at det måske er en meget god idé at lære lidt vedholdenhed? Altså, at man har evnen til ligesom at rejse sig igen og lige forsøge at prøve? Altså... Jeg står masser af gode ting i det. Ja. Jeg er stolt af den evne, og jeg er glad for den, og den har bragt mig rigtig, rigtig langt. Ja. Men vi er også i en tid i dag, hvor man også skal kunne rumme netop nederlag, og man skal kunne acceptere nogle gange, at det ikke gik, som man ville. Og nogle gange kommer der jo også super god læring ud af, og jeg vil ikke sige, jeg vil ikke sidde og sige, at det er fedt at quitte, når vi nu snakker om det. Men altså, nogle gange så, hvis man kan holde skindet på næsen, så kan modstand i livet sgu også godt glæde dig rigtig godt på. Men det er jo ikke det samme som at quitte, så det er jo sådan lidt, det er sådan en hård, fin balance, men jeg synes bare heller ikke, man skal pæse nogen til at sige, du må aldrig give op, du må aldrig give op, du må aldrig give op. Nej. Fordi hvornår er nok? Jeg mener også, der er et eller andet tidspunkt, hvor nok er nok. Ja. Jeg boede jo i New York, da jeg gik på skuespillerskolen derovre, der boede jeg hos en stor mand, der hed Kim. Han var borderline et eller andet. Altså, han havde 4 cheferhunde nede i sin lejlighed, der... Jeg var dernede på et tidspunkt, fordi han inviterede mig til Thanksgiving middag dernede, og hvad hedder det, der var jeg dernede at spise, han havde inviteret sådan nogle hjemløse hjem, og jeg boede ovenpå, og så, det var i hans sådan, han udlejede den der lejlighed, så kom jeg ned til ham. Vi havde en masse gode snakke, han var intellektuelt godt funderet, men han var også tosset, og så havde han de der 4 cheferhunde, og der var aldrig blevet gjort rent i den der lejlighed. Okay. I kid you not, du kunne tage en finger, og så kunne du skrabe sådan noget hundefedt af alle overflader, og der skulle vi sidde og spise Thanksgiving middag, men han sagde på et tidspunkt, omkring art. Han snakkede om kunst. Jeg var skuespiller i Leo, ikke? Og så snakkede vi om kunst, og fortalte han, jamen kunst opstår i det øjeblik, du kommer jello, altså den der amerikanske budingens ting, ikke? Den kommer du som pulver ned i vand, og så begynder du at røre. Ja. Og i det øjeblik, det der, det bliver til jello. Der står den der. Ja. Der opstår kunsten. Ja. Hvis du rører videre, så bliver den grynet og mærkelig. Ja. Den kunne ikke spise sekundet før. Men det øjeblik, du lige præcis rammer der, så står der den der grønne, jeg kan se den for mig stadigvæk, står der dier, ikke? Der er kunsten. Okay. Og det er jo det samme med, og det var derfor, jeg ville sige det med det vi lige snakkede om. Altså, der er jo et tidspunkt, der er det rigtige. Ja. Og hvis du går over det tidspunkt, så bliver det grynet. Og der mener jeg jo også, at det tidspunkt findes også i forhold til det der med nok er nok. Ja. Og der synes jeg ikke, det er en skam at sige... Hvis jeg bliver ved med at bare piske videre nu, så bliver produktet grynet. Ja. Kan du følge mit billede? Ja, altså det, det synes jeg, det vil jeg også gerne sige til mine unger. Du skal ikke bare tage hovedet under armen og så sige, nu skal du bare blive ved. Det kan også være dumt at blive ved. Ja. Så det er sådan, og der tror jeg nok et eller andet sted, at jeg har nok grynet min jello meget i mit liv. Altså, hvor mange år skulle der være gået, før du ligesom havde valgt at sige stop? Altså, 6 år gik der, men hvad nu, hvis der var gået 12? Var du så blevet ved, eller? Præcis, og havde du så smadret dit liv på at gryne den jello der, ikke? Tak. Ja. Altså, når man bestiger et bjerg på vej op, så sker der jo det, at når man kommer et godt stykke op ad bjerget, så kan man jo lige pludselig se noget nyt. Mm. Hvis man skal blive sådan en metafor omkring det her med at udleve drømmen, det er så bjerget. Og der kan det jo godt være, at man på vej op lige pludselig får, hov, prøv at se det der bjerg.
Det er virkelig mere spændende end det her. Ja. Skal man så bestige bjerget færdig, man er i gang med, eller er det så okay at gå ned, fordi nu har man fået et nyt mål? Ja, der er jeg jo funderet sådan, jeg synes, du skal bestige det bjerg der. Yes. Og når du så har bestiget det, så kan du kravle ned igen, og så se, om det stadig var interessant at bestige det andet. Ja. Men jeg har svært ved ikke at gøre ting færdigt. Ja. Min datter for eksempel, vi var nede i en bogbutik her den anden dag, og så ser hun en bog, som hun gerne vil det er en forfatter, hun kender, og så vil hun gerne have den der bog. Mm. Må jeg sige, skat, du må gerne ønske dig den der bog til din fødselsdag, men du er i gang med en anden. Ja. Jeg synes, du skal læse den færdig først. Ja. Hun synes, jeg var en idiot. Altså. Men det, så det, der ligger noget i mig, det der med at gøre. Vi gør lige tingene færdigt. Ja. Det kan godt være, jeg er bare en gammel nazist. Jeg ved det ikke. Nej, men jeg sidder og griner lidt, fordi jeg er typen, der kører bøger til min hylde. Okay. Og så det er som om, jeg gemmer til, når jeg bliver gammel. Ja. Du er gammel. Jeg er gammel. Så det er nu, jeg skal lære at starte. Men altså, da du skulle skrive din første bog, havde du det så på samme måde? Altså, var den der vedholdenhed der også, altså, kunne du, var det bare, altså, det er det, jeg skal, og så knokler du bare på, til du er færdig? Og den første bog var jo faktisk den der familiebog, hvor vi har skrevet omkring krisehåndtering. Ja. Og der havde vi jo vejledning på, der havde vi det, der hedder en ghostwriter på. Ja. Så den var sådan lidt anderledes måske, end den første børnebog, jeg så skrev. Som på en eller anden måde også bare, han har sagt, opstod ud af sådan et måske, hvor går jeg hen med min kreativitet? Mm. Og så gik jeg derhen med den. Men jeg kunne ikke forestille mig at skrive et halvt manuskript og så ikke gøre det færdigt. Hvis der lå et halvt manuskript på computeren, og det ikke var færdigt, så ville det konstant ride mig. Okay. Som en mare, du ved. Altså, jeg må hellere komme tilbage. Så det er en generel ting, det der. Jeg skal gøre ting færdigt. Ja. Og så siger Charlotte garanteret, min hustru, men hvorfor gør du så ikke det der færdigt? Du ved, der er garanteret nogle ting. Der er et panel her, jeg ikke har fået skruet på, for eksempel. Ikke? Men, Så det er mere noget af det, du drømmer om. Det, du sådan... Så jeg selv i gang sætter, og ikke bliver påbeduttet, at du skal sætte op? Ej, 9 ud af 10 ting, der skal jeg gøre tingene færdige, okay. Vil jeg sige. Ja. Ja, der er også plads til, at panelet ikke bliver sat op. Ja, fuck det panel. man kan jo sige, at du drømte om at blive skuespiller, og den drøm har du, at den er du i gang med at udleve. Du er skuespiller, men den drøm, du havde dengang, altså med at stå på scenen, altså lever den op til det, du gør i dag, eller laver du faktisk mange ting i dag, som du slet ikke anede, du kunne drømme om? Altså? Ja, jeg vil sige, det er også derfor, når du spørger mig helt til at starte med, hvad er du, så synes jeg er skuespiller, og det er helt sikkert også der, som mit liv er, og det er det, jeg elsker at lave. Mm. Den følelse kan også blive udfordret, især i arbejdsløshedsperioder, altså bliver man i tvivl og sådan noget, men når jeg står på scenen, så, og jeg er i prøveforløbet med mine kolleger og sådan noget, så er det der, jeg elsker at være. Ja. Når man er ude på sættet med en instruktør, og så igen sine kolleger, og det gælder både dem, man spiller sammen med, men det gælder også ham, der står bag kameraet, og det gælder lysmanden og regissøren og scenografen og alle de her ting, kostymen, så bliver det sådan et altså, det bliver et fællesskab, det bliver et samarbejde, hvor jeg tror, der er mange, der har sådan en idé om, om det er nok dig, der har stjernen, eller sådan, det er dig, der står foran, men i min oplevelse, der er det faktisk, der er sådan en kæmpe holdsport. Ja. Og det er det, jeg tænder så sindssygt meget på. Jeg tænder på, at vi løfter det her op til noget, som lige pludselig har altså en langt højere værdi, end vores enkeltes værdi lagt sammen. Altså det er sådan et urealistisk regnestykke. Det er lige pludselig, at 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1 giver 12 i stedet for 5, eller hvad det er, nu fik det til. Ikke? Fordi vi på en eller anden måde, vi akkumulerer et eller andet, som bare giver noget et højere resultat. Ja. Det kan jeg sindssygt godt lide, og det kan jeg godt den dag i dag. Og det er der, jeg brænder for at være. Men så er der så også along the way opstået ting, som jeg så pludselig netop, lidt apropos det der med at kigge på et andet bjerg, også godt kan lide. Altså for eksempel, da jeg blev tilbudt nu at være podcastvært for den her podcastserie, jeg har lavet, der hedder Inden vi dør, der kunne jeg mærke lige pludselig, okay, jeg har sgu en vært inde i mig, som jeg gerne vil leve videre, udleve. Og som jeg også startede med at sige så sent som i går, var jeg så vært for et større arrangement inde i byen, og kan rigtig godt lide det. Var jo også vært for det store Knæk Cancer Show på TV2, som altså i al beskedenhed, bliver vel nærmest ikke meget større end det, og så Melodi Grand Prix, han har sagt. Ikke? Altså, det er et stort værtskab at sådan håndtere, fordi der er psyko mange bolde i luften og inputs i dit øre, og du skal forholde dig til sådan noget. Og wow, det kunne jeg lige pludselig mærke, der har jeg noget her, jeg rigtig godt kan lide også. Ikke? Så det dukker op, så kommer hele skriveriet
også lidt ind for højre, som måske alt sammen bliver sådan, eller mange tingene bliver også født ud af, kan også blive født ud af de der konjunkturer, som der er i en branche som min, hvor der ikke er lige mange jobs hele tiden. Ja. Lige nu, hvor vi sidder og snakker sammen, er der jo enormt lavvande i min jobkalender. Okay. Men jeg keder mig jo ikke. Nej. Og det er jo så der, hvor jeg bliver entreprenant på en eller anden måde og sætter ting i gang. Ikke? Så jo, der er opstået ting along the way, som jeg ved Gud ikke havde forestillet mig skulle være det, men det er heldigvis de færreste af de ting, jeg beskæftiger mig med, som jeg ikke er glad for at gøre. Mm. De ting, du beskæftiger dig med, nu ved jeg godt, du lever af det i dag, men i teorien, vil det så også have været noget, du ville have gjort frivilligt? Ja. Ja. Altså 100%. Mm. Altså hvad mener du med frivilligt? Uden penge eller uden løn? Ja, altså hvis nu vi sagde, at du havde et andet job, hvor du fik, stå på et savværk, og så kunne du være skuespiller og podcastværk ved siden af. Vil du gøre det frivilligt? Ja. Ja. Any day. Ja. Altså i virkeligheden, nu lyder det så højdragende, men altså penge har aldrig drevet mig som sådan. Altså det er mega fedt at tjene god løn. Ja. Altså det kan da gøre mig høj på et eller andet, andet parameter. Men det er mest fordi, at jeg provider til familien. Ja. Altså jeg kan, og der, nu ved jeg, vi er jo i 20, hvad er vi, 23 eller 24, eller hvad vi har allerede? 24, tak. Jamen se, det der er helt fuck med tal. Ja. Og der udglatter vi jo køn og personaer, og det bakker jeg meget op om. Jeg synes jo, det er pissegodt, at vi er et sted, hvor vi får lov til at være dem, vi nu engang er inde i, om det så er en han eller en hun eller en hen eller en høn eller whatever. Ja. Men jeg er også stadigvæk, trods min åbenhed i den retning, funderet bagudrettet ind i sådan en maskulinitetsopdragelse. Mm. Altså, det er den generation, jeg stadigvæk kommer fra. Ja. Og der tror jeg, der ligger noget af det der med at være en provider. Ja. Altså det der med, at jeg smider ting i familien, som gør, at vi får noget at spise, og vi kan tage på ferie og få tøj på kroppen. Mm. Der er et eller andet bjørnefare over det, som jeg også rigtig godt kan lide. Ja. Så derfor at tjene en god hyre på en eller anden måde, gør mig høj på det barometer, fordi wow, så har jeg smidt noget ind i puljen, som jeg godt kan lide, apropos familiemennesket. Ja. Men det er ikke på nogen måde pengene, jeg står og tænker på, når jeg står og holder et foredrag, eller laver en podcast, eller er på tv-serie, eller film, eller teateret. Så er det samarbejdet, som jeg synes er klart det, jeg brænder for og tænder på. Ja. Så pengene, hvis de følger med, så er det skønt. Når jeg bliver tilbudt nu en endagsrolle på en afgangsfilm eller på en førsteårsfilm på en eller anden skoleprojekt, og jeg læste manus og synes manus var skide godt. Ja. Og så er det pisse ligegyldigt, at sådan en skolefilm ikke kan give dig, altså jamen, jeg ved ikke engang, om der var løn i det, eller du ved, det er helt tåbeligt, i hvert fald, hvis man tænker løn. Men projektet var fedt. Nu kunne det så desværre ikke lade sig gøre, på grund af nogle datoer. Men nej, det er sgu ikke pengene, synes jeg, der driver det. Nej. Nå, men hvis du har tiden til det, så man skal også holde sig i form, når der ikke er noget at lave, ikke? Altså, fuldstændig rigtigt. Ja, men det er også en sandhed. Ja. Du skal helt klart også holde dig i form. Ja. Og man kan godt pludselig efter en arbejdsløshedsperiode på, lad os nu bare sige, 3-4 måneder, et halvt år, så kan du da godt lige pludselig tænke, kan jeg nogensinde gøre det igen? Altså, er jeg blevet så rusten nu, at jeg kan? Altså, jo, den følelse skal man da også holde ved lige. Ja. Det, jeg tænker på, det er, når man udlever drømmen og lever af det, man kan lide at lave, som er noget, man også vil gøre frivilligt-agtigt, er det så ikke også nogle gange svært at skille mellem, du ved, arbejde og livet? Jo, men det er et kæmpe problem. Ja. Og det er et kæmpe problem, fordi at og jeg tror, det er en fejl. Altså, jeg tror, man skal gøre det. Eller, okay, jeg kan sige sådan her. Jeg tror, det er tåbeligt at leve sit liv sådan, at man går på arbejde for at få fritid. Mm. Og det tror jeg, der er mange mennesker, der gør. Ja. Jeg tror, der er rigtig mange mennesker, der har kommet til at sætte sig selv i en situation, hvor nu går jeg på arbejde, fordi jeg skal tjene ind til, at jeg kan holde fri. Ja. Men det er altså en tredjedel af tilværelsen. Ja. Du så smadrer med noget, som du ikke har lyst til. Ja. I virkeligheden har lyst til. Fordi den anden tredjedel, der har du så det der, du får, og den sidste tredjedel skal du sove. Ja. Du ved, så det er fandme en høj procentdel af dit liv, du går og spilder på en eller anden måde. Og det der med at definere livet op i sådan nogle forskellige kategorier, så er der arbejdsliv, så er der friliv, tidsliv, så er der familieliv, så er der alt muligt liv. Der er jo kun ét liv. Ja. Så det er jo noget sludder. Ja, og det er her nu.
og det her nu, så på den måde, så på den måde synes jeg, man skal passe på med, at man ikke, eller at man skelner for stærkt imellem de forskellige kasketter, og i hvert fald giver dem for forskellige værdi. Ja. Men når det så er sagt, så tror jeg også, der er en fare i at gøre det, som jeg har gjort, nemlig at identificere mig fuldstændig med mit eget værv. Ja. Fordi det, der er slagsiden ved det, det er jo, at når jeg så netop ikke har noget at lave, eller jeg får en dårlig anmeldelse, så er jeg jo også dårlig menneske. Mm. Altså, det mener jeg jo egentlig er tåbeligt. Fordi omvendt, når jeg så får en god anmeldelse, så følger det ikke med på samme måde. Nej. Så der er et eller andet der, som jeg tror også er en problematisk ting, når man for eksempel arbejder med sig selv ind i sit job. Og det er jo det, man gør som skuespiller. Du bruger jo hele tiden dig selv ind i det. Ja. Jeg ved ikke, om det er det samme for en smed eller en glarmester, om vedkommende har sig... Altså, der ved jeg ikke, om man... Det ved jeg simpelthen ikke. Det er interessant, men jeg tror måske ikke, man stiller helt lige så stor lidestegn mellem sig selv og sin karriere. Mm. Jeg ved det ikke. Men man gør det i hvert fald ofte som skuespiller. Der ligger der lidt en fare der. Ja. Fordi, som jeg siger, dårlig anmeldelse, dårligt menneske. Sådan skal det jo helst ikke være. Nej, præcis. Så jeg siger to ting. Jeg siger, på den ene side, så synes jeg, at man skal egentlig have et liv. Der er et liv hele vejen igennem, om det er på arbejde eller fritid eller hvad, så er der jo kun et liv, og derfor skal man få det til at fungere og være gladest muligt hele vejen igennem. Ja. På den anden side skal man måske også passe på med ikke at definere sig selv alt for meget som den rolle, man er på arbejdsmarkedet. Ja, eller lade andre bedømme. Altså, det er klart, at man bliver altid bedømt, men det her med anmeldere. Nu siger du, dårlig anmeldelse, dårlig liv, havde jeg sagt. Dårlig anmeldelse, hvad med dårlige anmeldere? Der må virkelig være mange. Det er en helt anden podcast, vi laver der. Nå, men det er jo, fordi man ikke tør lægge sig ud. Ja. Altså, hvem tør at sige, Thomas Treve er en idiot? Ja. Altså, det er der sådan nogen, der gør også, fordi han stiller jo selv røven så meget i klasker, så altså, det tror jeg også, han griner af. Jeg kender ham ikke, men jeg tror da, han må da gå og grine af, at folk også... Altså, han appellerer jo til hate på en eller anden måde, ikke? Men så tag ham væk, han er, hvad han er. Men man har jo ikke lyst til at gøre en anmelder, man utabens med, fordi man er... Kan anmelderen sådan godt være nøgtern så? Det er sjovt, man har en hel sal fyldt med mennesker, og så er det ganske få, man går og tænker på, ikke? Fordi det er dem, der har en eller anden magt til at skrive noget, ikke? Hvis jeg skal være helt ærlig, og det er jeg sjældent omkring det her emne, så nu ved jeg ikke, hvor mange, der hører G-talks, men det kan være, det går helt ned nu. Ja. Jeg bryder mig ikke om anmelderiet. Nej. Jeg bryder mig ikke om anmelderiet. Nej. Og min gode venner og kollega, venner måske alligevel trods alt meget sagt, men sådan betragter jeg ham nu egentlig, selvom vi ikke har noget særligt nært forhold, men det er Jens Jørgen Spottak, som jeg har fulgtes med i nogle forskellige store forestillinger og teatermæssige ting og i mit liv. Og han inspirerede mig på et tidspunkt til, fordi han ikke selv læser anmeldelser, så han inspirerede mig til at sige, prøv at lade være at skille så meget til det. Ja. Så havde vi nogle gode snakke om det, og jeg er slet ikke på hans niveau i forhold til at kunne lade være, for jeg kommer også til at kigge en gang imellem. Mm. Men grundlæggende er det jo interessant det der med, at selvfølgelig skal vi skal jo fra separere os fra en enkelt mands eller en enkelt kvindes, altså en anmelders holdning. Ja. Vi skal have gjort vores bedste, og arbejde så godt vi kan, have et så højt bundniveau som muligt, og så må andre have holdning til det, vi laver. Mm. Og den holdning, som andre har, kan man jo lytte til og tage med, men man skal ikke lade sig gå ned af det. Nej. Så derfor prøver jeg i høj grad at holde anmeldelserne ude. Nogle gange så prøver jeg at lade helt være med at læse, andre gange prøver jeg at holde det ud i en eller anden strakt arm, hvis jeg ikke helt kan lade være. Mm. Men grundlæggende principielt er jeg imod hele anmelderiet, for jeg synes netop, som du også antyder, ikke, en person sidder i et helt publikum, som elsker det, og han, hun, den, det, hader det, på grund af dårlig cornflakes og sur mælk til morgen. Ja. Eller hvad der nu måtte være. Ja. Og så bliver det pludselig det, som bliver en rettesnor for rigtig mange andre, fordi vi skæler til de der stjerner, og vi skæler til det der. Ja. Og det synes jeg er noget tosseri. Ja. Der kunne jeg bedre tænke mig en ordning, hvor vi droppede alt det der stjernehalløj, og så lavede man... Altså, så lavede man tekster, så skrev man anmeldelser på baggrund af, hvad man nu syntes. Ja. Fordi så tvang det så også forbrugeren til rent faktisk at prøve at læse igennem. Er jeg enig her, eller kunne jeg godt se? Eller... Vi bliver så hurtigt på at sige 3 stjerner. To stjerner, no way. 6 stjerner, yeah. Du ved, det bliver så stjernefixeret, og det kan jeg mærke.
Ja, det er grundlæggende imod. Det kunne være, næste gang I laver en forestilling, så stille de der, du ved, når man har været inde på, jeg ved i lufthavnen, der har de sådan nogle steder, hvor tilfreds var du. Ja. Sådan nogle, hvor man trykker på, der er sådan 5 knapper med smileys på, ja. Tror jeg. Prøv for at forestille dig, at man kommer ud fra, og så når folk går ud, så trykker det lige, og lige giver stjerner. Ja. Så har du ligesom publikums ja. Det havde gennemsnit. Været, det havde været meget federe. Ja. Det tror jeg nu også, man gør nogle gange, men du ved, det er også bare så væsentligt, at der så på den der plakat, så står det politikens hjerter, ja, eller et eller andet. Ja, hvis der nu ja. Står, det er Line og Karsten, ja. Så bliver det sådan lidt, men det er jo i virkeligheden Line og Karsten. Hvis nu du har publikums, jamen, det er det, jeg mener med første lige, er præcis, altså publikums anmeldelse. Jeg vil meget hellere høre Line og Karstens ja. Holdning, ja. End jeg vil høre herre eller fru fine anmelder, som ja, har alle mulige grunde til sin holdning. Ja. Jeg møder faktisk tit mennesker, der siger, i alle mulige sammenhæng, hvor jeg spørger ind til, hvad synes du om det der? Så hører jeg folk, så siger folk tit, jo, men det, altså, det ved jeg jo ikke, det er jeg jo slet ikke klædt på til at have en holdning til. Eller, det kan jeg jo, kender du ikke den der, at folk siger, om det. Hvordan synes du min podcast om? Jeg synes, den var fint, men jeg ved jeg jo ikke nok om. Men kunne godt så, du er jamen, forbrugeren. Ja, du ved da 100% nok om det, det er dig, jeg laver det for. Ja. Så jeg vil da langt hellere høre din holdning og mening, ja. End jeg vil høre alle mulige andres. Ja. Så jo, publikumsanmeldelser, jeg synes, det er en fed idé, det der. Ja. Jeg ved, hvorfor man ikke gør det. Men det burde man gøre noget med, at lytte til dem, der egentlig er publikum, frem for dem, der er lidt sure for en sikkerheds skyld. Ikke? Jeg tænker også anmelder. Jeg er godt klar over, at nogle af dem er uddannede journalister, men altså, du er gået på en skuespillerskole. Har de gået på en anmelderskole? Er de egentlig klædt på til at levere det, de egentlig gør? Altså, har de forstand på det, de anmelder, eller er det bare fordi, det var ham, der den journalist, der lige fik den opgave? Men det synes jeg jo, de har, fordi ja. De er jo mennesker og publikummer som alle mulige andre. Det, der ja. Er problemet, det er ikke, at de har en holdning. De må meget gerne have en holdning, og de må også gerne komme ud med den og fortælle om den. Det, der bliver problemet, det er, når vi opsætter deres holdning som værende mere end nogen andres holdning. Ja. Det er jo det, der er problemet. Ja, og det er vel altid det, der er problemet. Altså, du må have en holdning. Vi må alle sammen have en holdning. Men hvorfor skal din lige pludselig hæves? Ja. Og det gør den jo, hvis du bliver den, vi kigger på. Og det gør du, hvis du får spalteplads, og hvis du gør det, og så videre. Ikke? Så det, ja. Det, er jo, det er jo egentlig ikke det, at du har en holdning. Nej. Uddannet eller uddannet, I don't care, det må du gerne. Men jeg kan ikke se, hvorfor den skal gøres særlig i forhold til alle mulige andres. Det var meget... Ja, men det er sådan gamle, den gamle skole, ikke? Fra de gamle, for tiden med aviserne, ikke? Altså, der står meget på nettet, men det er jo stadigvæk sådan, så hvis det står i avisen, så er det lidt mere rigtigt, end ja. Hvis det står på nettet, ja. Ikke? Altså, det er jo fra en gammel tid. Ja. Vi laver lige et kæmpe spring ja. Til noget helt andet. Ja. Fordi at på et tidspunkt, der deltog du i det tv-program, der hedder Shaolin. Ja. På TV2. Mm. Sydkorea. 12 dage. Noget munke-agtigt noget. Ja. Kan du ikke lige prøve at fortælle det program? Hvad handlede det om, set med dine øjne? Dig som anmelder. Det var et selvudviklingsprogram. Mm. Fuldstændig. Ja. Selvudvikling, selvrealisering også i en eller anden grad. Altså, ja. men mest det første. Ja. På mange forskellige parametre, altså, men mest det, men klart mest det mentale. Mm. Der er mange, der snakker om det fysiske, og det må have været hårdt og sådan noget. Og det er godt, at jeg har selektiv hukommelse, men jeg husker det ikke som hårdt. Mm. Jeg husker det som udfordrende, og som sindssygt givende. Ja. Altså, det var en kæmpe oplevelse. Ja. Og jeg ville... Altså, jeg ville gøre det igen i morgen, hvis, ja. Hvis jeg fik muligheden. Ja. Nej. Altså, det er et program, hvor at... nu så jeg det, og jeg synes først, det var rigtig godt, apropos anmeldere. Der ja. Var også nogle sure anmeldere der. Ja, jeg synes først, det var rart, at det ikke handlede om noget med at stemme nogen ud, og det var rart, at det handlede om selvudvikling, og at det handlede om, at man lige tænkte og reflekterede, og at vi lige fik lov til at få nogen væk fra det danske hamsterhjul, ja. Og ud i et setup, hvor man tænker... Okay, jeg kunne da ikke lade være med at tænke på, altså, det, I lavede i det program, I lavede simpelt. Mm. I skulle ikke tænke over, hvilken tøj I havde på, I fik udleveret sådan noget munketøj-agtigt. I havde ikke nogen mobiltelefoner, man skulle heller ikke tænke over mad, man skulle sådan set bare tænke nogle andre tanker. Ja. Det synes jeg var rart, og det så også ud som om, at jeg der deltog, I synes det var rart, men samtidig kunne jeg også godt se, at det er meget spøjst, at man bliver så udfordret, når man får lov at tænke nogle tanker. Mm. Og får lov til bare at slappe af. Ja. Og være sig selv. Jeg ved ikke, om du vil sige slappe af. Nej, jeg synes, slappe af var måske ikke ordet, jeg vil bruge, men jeg forstår, hvad du mener. Ja. Altså, i hvert fald giver det mentale rum på en eller anden måde. Ikke? Ja. Og det i sig selv er jo tankevækkende. Mm. Altså, er vi konstant i vores liv, som vi lever det, på flugt fra... refleksion. Ja.
Det tror jeg i høj grad, vi er. Ja. Jeg tror i høj grad, vi pakker vores liv ind i alt muligt travlhed og så videre, så videre, fordi vi er lidt bekymrede for, hvad der sker, hvis vi stopper op og tænker os om. Mm. Og det kan jeg også godt forstå, ja. Fordi hvis vi stopper op og tænker os om, ja. Så bliver vi jo også mødt af nogle ting, vi ikke kan ændre. Ja. Altså, vi er jo blevet en verden af røde baglygter klokken 5:30 om morgenen på motorvejen, der stæser afsted. Ja. Den udvikling kan vi jo ikke stoppe, bare ved at stoppe op og tænke os om. Nej. Og hvis man stopper op og kommer frem til, gud, det har jeg egentlig ikke lyst til at være en del af, så er man jo fucked. Ja. Så jeg tror i høj grad, vi pakker os ind i alt muligt for at slippe for at tænke over det der med, og så i yderste konsekvens jo også tænke over, at vi dør en dag. Ja. Det er jo så sådan det næste spadestik. Ja. Og det muliggør sådan et ophold som det her. Det muliggør jo, at man i virkeligheden har tid til at tænke sig om. Ja. Altså, jeg synes jo, det er skræmmende, når jeg får den der, jeg ved ikke, hvor tit man gør det. Er det en gang om dagen eller en gang om ugen, man får den der update fra sin telefon, hvor den siger, hvor mange procent mere eller mindre du var på telefonen ja. Den her uge eller den her dag, ikke? Ja. Så kan du se pludselig, okay, wow, jeg var 3 timer på min telefon, eller 6 timer på min telefon, hvad er jeg nu var, ikke? Mm. Bare det. Ja. Hvor meget det frigør og frisætter ja. af tid til ja. At tænke sig om, eller til at lave noget andet, eller være til stede på en anden måde. Mm. Bare det er jo interessant. Ja. Og det gjorde man jo her, for der var ingen mobiltelefon. Mm. Der var ikke noget ur. Der var en sol, der sjovt nok stod op og gik ned. Ja. Det bliver den jo heldigvis ved med i ja. Flere år, end vi er i hvert fald. Ja, ja, ja. Og det blev uret. Det blev dagsrytmen. Mm. Så var der nogle opgaver, som man fik at vide, man skulle. Så gjorde man det. Ja. Og det der, som jeg jo har taget allermest med hjem, det var det der no choice is best choice, som jeg jo synes er så forrygende. Ja. Altså som jeg virkelig tænker over på mange forskellige netop parametre og i forskellige analyseformer, fordi det kan gøre sig gældende på alle mulige måder. Men det der med, at vi ikke behøver at blive konstant udfordret af 50.000 valg, og se det som udelukkende en fordel, ja. Det synes jeg er sjovt at udfordre. Ja. Fordi det er da dejligt, når ungerne har alle muligheder ja. I deres liv. Ja. Men det er også en kæmpe stressfaktor. Og det er med til at give ondt i maven på alle mulige måder. Ja. Hvorimod nogle gange, hvis der er nogen, der siger, der er kun den film, ja. Så der er ikke 15 andre valgmuligheder på filmen i fronten på Netflix og på alle mulige, det er den, der vi skal se. Ja. Så ser vi den, ja. Og så fik vi en god oplevelse. Ja. Ægteparret, jeg ved ikke, hvad du lever i for en relation, men du har med garanti prøvet den her situation at gå og skulle ind på en restaurant, på en ferie for eksempel, og kigger, det ser dejligt ud, ja. Men det ser nu også dejligt ud. Jamen lad os lige gå lidt videre, og så gik man videre. Så pludselig ja. Gik der 3 kilometer, hvor der ikke var noget, og så kom der noget, og det var godt, men så havde det andet måske været. Og man kan jo næsten blive skilt ja. Over det her luksuriøse valg. Ja. Ja. Hvis man nu bare var gået ind på det første sted, havde ja. Nydt det, og fået en god oplevelse der. Ja. Eller en dårlig, I don't care, men du gjorde det. Ja. No choice is best choice. Jeg ved ikke, jeg kan godt lidt ramble om det længe, men jeg synes bare, det er skide interessant, at vi ikke altid behøver at blive korrumperet af 6 millioner valg, men nogle gange er det fint bare at sige, ja. Det er det her, vi gør. Ja. Og det er jo den Netflix, de har nailet ved at ligesom sige, det er det her, der hitter lige i øjeblikket, fordi så ved de, at folk de glor der. Er det det, de gør? Det er rent psykologisk. Det er, du ved, det her, det ser andre. Ja. Jamen, så skal jeg da også se. Du ved, så er det sikkert spændende. Top 10, ja. Fordi man kender jo godt selv, når man kommer ind på et pizzeria, og man kigger op på det der menukort, og man tænker bare, okay, wow. Og der er 46 pizzaer, ikke? Vi har fire pizzaer. Nå ja, hvilken ja. Vil du have? Det er nogle gange meget nemmere. Det er rart. Altså, ja. Nu skal man stå og forholde sig, man skal læse det hele igennem. Og det fører faktisk tilbage til den første, for at lave en lille bitte sløjfe på det, så det er noget af det første, jeg sagde, det der med at være til stede i nuet. Mm. Fordi det er i virkeligheden det, jeg synes, det frisætter energi og mulighed for. Ja. Vi kan være til stede her. Vi to sidder og snakker sammen nu. Jeg har ikke tænkt på, hvad jeg skal lidt senere. Jeg har ikke tænkt på, hvad jeg kom fra. Jeg sidder og snakker med dig lige nu. Ja. Fordi det er det choice, jeg har at være her. Ja. Når vi er færdige, så åbner der sig en anden mulighed. Mm. Eller en anden ting, jeg skal, så gør jeg det. Ja. Altså, jeg synes, det er med til at pege sådan lyskeglen ned på nuet og sige, det er nu, vi laver det her. Og ikke alt muligt andet. Mm. Og det synes jeg er voldsomt interessant i forhold til det liv, vi har nu og her, at vi prøver på at øve os på at sige, for der er nemlig mange, der siger, nå, hvordan er man så mere endnu? Og jeg er ikke guru, jeg har ingen anelse om, hvordan man er det. Men jeg kan bare mærke på mig selv, at hvis jeg prøver på at minimere
hvad skal man sige, det som jeg har fokus på, ja, ned til at være til stede i den her ting, så synes jeg egentlig, det er det, jeg får ud af det. Ja. Det er at være lidt mere i nuet. Ja. Længere behøver det ikke være. Og så bliver jeg også stresset og frustreret og alt muligt, men jeg prøver i hvert fald på det. Mm. Og det er det, det peger på for mig, det der udtryk der, no choice is best choice, og det kan noget for mig. Prøv lige en gang, og til dem, der lytter med, som ikke har set programmet, prøv lige at fortælle, hvor kommer det der fra? No choice, best choice. Prøv lige at Det er fordi, der er, vi er afsted 12 dage, som du siger, under de her specielle forhold. Man bor på og lever som en Shaolin-munk. Og der er vi under guidance af to Shaolin-munke, som er henholdsvis 35. og 36. generation. Mm. Det vil sige folk, som, det er godt nok nogle gange gajolpakkeslogans, de siger, men når det kommer ud af munden, på sådan, så har man bare autoritetstro per definition med sådan nogle fyre der. Ja. De er sindssygt fede. Mm. Og de taler ikke specielt godt engelsk jo heller, og derfor så, det der, så bliver det til no choice is best choice, som er et af deres udtryk, som de siger. De siger også noget som, you lazy, you die, som jeg også elsker. og mange forskellige andre, men det er dem, der ligesom har sagt de der udtryk, og så tager man noget af det med hjem, fordi jeg kan jo ikke integrere en Shaolin-verden 100% en til en herhjemme. Nej. Fordi så skulle jeg sige farvel til en masse ting, som jeg heller ikke har lyst til at sige farvel til. Ja. Så på den måde bliver jeg nødt til at tage bidder med, som jeg kan bruge. Ja. Og den her bid for eksempel er en af dem, som jeg virkelig kan bruge til noget. Ja. En anden ting er helt banalt. Jeg redder min seng om morgenen. Det har jeg aldrig gjort før, fordi jeg synes, det var åndssvagt spild af tid. Jeg skulle alligevel ind og ligge i den om nogle timer, du ved ikke. Men nu står jeg op, redder sengen, har det der afsæt, som er sådan et eller andet kontrol og sådan styret. Så kan man sige, hvorfor? Fordi. Mm. Ikke så meget andet. Nej. Så bare gør det. Ja. Nå, start med en god rutine afsted, ved videre. Altså, så ja, det er banaliteter, men det gør noget godt. Ja. Det er nogle gode ting at tage med sig, tænker jeg, for sådan et program. Ja. Er der andre ting, du sådan har taget med, hvor du tænker, at det bruger du i din hverdag? Ej, jeg tror, det er de der ting jeg snakker om nu. En anden ting også, men de havde også nogle billeder på det der, nu snakkede du om bjerge tidligere, men man sådan stod og pegede ud i horisonten, og så siger han, derude, kan I se den der tinde derude, eller et eller andet, ikke? Det er jo tit ens mål, man skal nå det derude, den der top. Og hvor han siger, så begynder du så at stræbe på, efter at gå der, du starter, og så når du derhen til, og så er du allerede træt, og så giver du ligesom op, så du når aldrig den der tinde. Hvorimod, hvis nu starter med at sige, jamen, kan du se den der lille tue derovre på græsplænen, den er ikke ret langt væk. Mm. Ja, det kan jeg godt. Så start med at gå til den. Præcis. Så gør du det, så har du faktisk stadigvæk muligheden for dagen efter, så at sætte dig det nye mål, som er målbart, og som du kan nå, ikke opnåeligt. Ja. Og så kan du gå til det, og så til sidst, wow, før du aner det, så står du faktisk op på den tinde, fordi du har bidt maratonet ned i 100 meter løb. Ikke? Ja. Det tænker jeg egentlig også over, det der med, at man sætter sig nogle mål, som er tættere på, mere realiserbare, som delmål for et større. Mm. Og der har jeg måske også i mit liv egentlig været et menneske, som har stræbt efter tinden, og ikke helt set fordelen ved at bryde tingene ned i små dele. Nej. Og det kan jeg også bruge til noget den dag i dag, og også i forhold til ungerne og snakke med dem om, jamen, hvad du gerne vil opnå, okay, men måske er det faktisk fint nok at nå det her, fordi det er et delmål i forhold til det store. Ja. Det synes jeg også kan noget. Ja, det er meget godt råd i forhold til, at hvis man sidder derude, og man gerne vil udleve sin drøm, så lad være med at gå og have fokus på tinden ude i det fjerne. Men hvad er det, de små skridt, du kan gøre for at komme tættere på? Ja. Ja. Er det de 7 gode vaner, der hedder, du ved, sådan noget med at starte med slutningen? Altså, hvor er det, du gerne vil hen? Og når du så har defineret det, så gør det først og først. Ja. Det må være at komme, du ved, købe skoene, du ved. Præcis. Ja, netop. Jo. Ja. Ja. Og man kan brække halsen på så meget. Ja. Altså, vi kan jo brække halsen på altså, bare sådan noget med at lave kaffe, det kan jo virke helt uoverstigeligt, han har sagt, hvis ikke man, jamen altså, men så start med at male bønnen, okay, og så koge vand, og så stille og roligt, så bliver det til kaffe, men altså, du ved. Ja. Start i små. I Shaolin-programmet, der kommer du også ind på det her med, at du har jo kræft. Ja. Uhelbredelig kræft. Og heldigvis får du også behandling for det, som gør, at det sætter det sygdommen lidt i skak. Ja. Så jeg har hørt dig sige andre steder, at det er jo noget, der så gerne skulle holde dig i live, og
det kan jo være, og det må vi krydse fingre for, at du får et meget langt, lykkeligt liv. Ja. Og nu har du selv lige sagt lige før noget med det her med døden og så videre. Og det er egentlig derfor, jeg lige springer meget hurtigt hen over det her med, at altså, hvad er det for en sygdom og sådan nogle ting. Men det er jo det her med, at din situation lige nu er jo egentlig, at du skal acceptere den situation, men samtidig så kan jeg også forstå på dig, at du har valgt at leve livet videre, og så må man tage det, som det kommer. Jeg kunne godt tænke mig at spørge ind til, det er jo apropos det her med, at det er ikke noget, vi taler så tit om, det her med døden. Nej. Og andre ting, altså når nogen i vores netværk mister, det kan være, at de bliver skilt eller sådan noget, så glemmer vi nogle gange at række ud. Og, altså, så bliver man bare efterladt lidt alene, så må man selv tage den ørkenvandring, og når du så er kommet igennem på den anden side, så er vi klar til at tage imod dig igen. Og derfor så kunne jeg da også godt, da jeg skulle sidde og forberede mig her, så kunne du mærke, det er da vist ikke noget, jeg er vant til at tale om. Nej. Men samtidig har du også sagt i nogen, du er meget åben omkring din sygdom, du har deltaget i mange programmer og podcast, og du har en podcast, der nærmest handler om det. Ja. Hvordan, jeg er nysgerrig på, da du fik den her besked, hvordan ændrede det dit syn på mange ting? Kunne du mærke en ændring? Ja, er du vanvittig. Altså, det er jo et kæmpe kapitel, du åbner der, ikke? Altså, ja. Det er jo en kæmpe snak, og det er et meget, altså det er meget bredt, og dermed også enormt svært at svare entydigt på. Jeg kunne godt, jeg ved ikke, hvor meget plads du har på båndet, men altså, vi kunne sidde 14 dage og snakke uafbrudt om det her. Jo, men så det fylder... Og det podcasten, din podcast handler meget om... Podcasten handler, det er en podcast, hvor jeg taler med nogle andre, som har en uhelbredelig sygdom omkring perspektiverne. Og det bliver ekstremt livsbekræftende af det i virkeligheden, fordi at det er jo det, der ligger lige præcis som yin og yang. Der har du livet, du har døden. Ja. Men du siger mange ting, også i dit spørgsmål, fordi jeg synes, du har fuldstændig ret i, at vi er ikke særlig dygtige og kompetente og egentlig lystende til at tale om døden. Og det er også derfor, du sidder og tænker, det plejer jeg da måske ikke at snakke om. Nej, det plejer du ikke at snakke om, for det gør man ikke. Vi er i en kultur, hvor vi ikke taler særlig meget om døden. Ja. Samtidig er det jo bizart, fordi det eneste, vi ved, når vi kommer hertil, det er, at vi skal herfra. Ja. Men lidt som vi snakkede om tidligere, det der med... Hvorfor er det, man ikke sætter sig i kloster og sidder og tænker, jamen det er jo fordi, at så begynder man jo også lige pludselig at tænke over, at der er noget, der hedder, at livet har en ende, ikke? Ja. Det tror jeg faktisk, at det er, vi flygter fra et langt stykke af vejen, og så også alt muligt andet. Men så jeg synes jo, og det er derfor, jeg appellerer så meget til det, jeg synes, vi skal blive langt bedre til at tale om døden. Altså, det synes jeg virkelig, vi skal. Jeg synes, det er vigtigt, vi får talt med vores forældre, som dem af os, der har dem endnu. Og det er vigtigt, vi får talt med vores børn om det. Så det var en ting af det. Ja. Den anden ting er, at du sagde nogle ting, hvor jeg sad og tænkte, jamen det kunne jeg lige så godt sige til dig, Niels. Ja. Altså, du kan, altså, der er jo ikke nogen her, 7, 9, 13 og bank under bordet, der siger, at jeg skal herfra først. Nej. Jeg har fået en viden om, at der er en sygdom i min krop, der potentielt set kan forkorte mit liv. Ja. Og jeg har samtidig en sygdom i min krop, som de for nuværende i hvert fald siger er uhelbredeligt, og det vil sige, det er en ven, jeg skal hygge mig med, hvor lang tid jeg nu end har tilbage. Ja. Det er forskellen selvfølgelig på dig og mig. Yes. Men om det er mig, der dør først eller ej, eller om jeg skal dø mere end dig, nej. Du skal også dø, og du kan også risikere, at du går ud og tager din bil og kommer ud for en ulykke, igen 7-9-13 forhåbentlig, ikke, og alt det der. Men det, jeg vil sige med det, er jo bare, ved at vi fornægter, at døden findes, så glemmer vi også at leve livet. Ja. I en eller anden grad. Og så kan man sige, nå jo, men det er jo de uhelbredelige syge for ondt, det her. Men det er det jo ikke, hvis du tør tænke tanken. Og det er jo det, hvis du ikke tør tænke tanken, jo, så er det måske også, der har fået en diagnose, der så på en eller anden måde får gaven at tænke over tingene. Men grundlæggende, så er det jo noget, vi burde alle sammen gøre. Fordi der er ikke nogen af os, der ved, hvem af os, der skal herfra først. Præcis. Og det er den der angst i forhold til at tale omkring døden, som jeg synes, lad os nu komme til tåls med det. Ja. Lad os nu få taget tyren ved hornene. Fordi jeg påstår jo, og jeg ved godt, det kan blive lidt langhåret for nogen, og man tænker, stop nu. Men jeg mener jo, altså, jeg har ikke bedt om at få stadie 4 mod med kraft. Jeg synes ikke, det er pisse fedt, vel? Nej. Men jeg synes, jeg kan vente til, at der også ligger en gave i det. Mm. Og den gave er en opvågning omkring,
hvordan vil jeg gerne bruge min tid, mens jeg har den her? Ja. Og det er bare den, jeg tror, mange mennesker kunne have brug for at gøre sig selv den tanke, den gave at sige, jeg ved godt, jeg skal herfra, så hvordan vil jeg så leve stærkest muligt, mens jeg er her? Og ikke bare, du ved, gå med skyklapper på og sådan lalle sig lidt igennem en tilværelse, men prøv at leve den lidt mere intenst. Ja. Og det betyder ikke, at man ikke kan drikke sig ned i med fadøl og spille hvad hedder det, rafle, ja, når vi spiller snyd. Det er jo slet ikke fordi, at det er jo ikke sådan et eller andet hyperholistisk, sådan lever jeg overhovedet ikke. Men jeg tænker bare måske over nogle tanker, ja, og jeg træffer måske nogle valg baseret på nogle refleksioner. Ja. Og derfor, jeg træffer mange valg, som er spild af tid, og jeg træffer mange valg, hvor jeg tænker, gider jeg heller ikke sidde til den her dødssyge, du ved, forældremøde, eller hvad det nu måtte være, vel, ja, det gider jeg ikke bruge min tid på. Men jeg har, i stedet for, der er en forskel på at spille sin tid, hvis man gør det uden at have tænkt over det. Ja. I forhold til, hvis man har tænkt over, det er det, jeg gør lige nu, og jeg ved det godt, men det bliver jeg nødt til, fordi det er apropos et delmål for, at jeg kan komme videre til et eller andet andet. Ja. Så er det okay at spille min tid, så er det faktisk næsten ikke spild af tid, så er det bare en del af rejsen. Men hvis jeg sidder og spilder min tid uden at have tænkt over det, så er det fucking spild af tid, og så bliver jeg bitter og sur og nederen, og så kommer der lort ud af det. Apropos så, mobiltelefonen og 6 timer. Ja. Og meget af det andet, vi har talt om i dag, ikke? Altså, så, så jo, det gjorde så før. Altså først var det bare mega nederen og kæmpe sort, og helt klassisk bare, wow, er det virkelig rigtigt? Jeg er mit livs form, jeg er ung, jeg har det godt. Hvorfor skal jeg nu have den her lort i hovedet? Ja. Men derfra rimelig understreget hurtigt efter, blev jeg jo klar over, at det sådan her kunne jeg ikke leve, havde jeg ikke lyst til at leve nede i det her sorte hul. Mm. Og derfor måtte jeg prøve at tænke anderledes. Ja. Og det synes jeg egentlig, der er kommet noget rigtig godt ud af. Ja. Og derfor de foredrag, jeg tager rundt og holder, de handler jo meget omkring netop, hvordan er det, jeg er ikke coach, eller du ved, jeg kan ikke noget, jeg påstår i virkeligheden, jeg kan ikke en skid særligt, men jeg har kigget ned i, hvordan er jeg i stand til at finde noget positivt i en lort, der ligger foran mig. Kan jeg finde et eller andet positivt i det, og så forstørre det op? Ja. Ja, det kan jeg faktisk godt. Ja. Og det kommer der noget godt ud af. Ja. Nu siger du ikke coach, men jeg plejer gerne at sige, at vi alle sammen er jo coaches på en eller anden måde. Altså fordi, hvis dit niveau er her, og der er nogen, der har et niveau her, så kan du jo coache dem til det her niveau. Altså du kan måske hjælpe dem lidt på rejsen. Og, det er fordi coaching har fået sådan lidt et fæsigt. Ja, præcis. Man kan få det med coaches. Ja. men det, jeg vil sige, det er, at nu har du jo også en viden og en indsigt, hver det, du har været igennem og står i. Og der kan du jo også give noget erfaring videre. Ja. Og det elsker jeg, når jeg mærker, at det lykkes. Mm. Altså, jeg elsker, når der kommer tilbagemeldinger på min Instagram-profil, du ved, eller på en mail, eller for den sags skyld, når jeg møder mennesker i Føtex, eller hvor jeg handler, som kommer hen og siger, tusind tak for dit bidrag, jeg synes virkelig, det er stærkt, og nu er min veninde gået i behandling, fordi hun hørte om jer, og altså, alle de der ting, så bliver man jo utroligt bekræftet i, at det kan noget. Ja. Og det gør mig mega, mega stolt og mega glad. Og jeg er glad for mange af de produktioner fagligt, jeg har lavet. Altså, det er godt at være med i Kastanjemanden. Den er skidegod og sådan noget. Men lige pludselig så får det bare sådan et spadestik dybere, når det så handler om noget, som mennesker har kunne bruge til noget andet end bare underholdning. Ja. Og det betyder meget for mig. Ja. Nu siger du det her med, at der er ingen af os, der ved, hvem af os, der skal herfra først, og jeg kan altid, jeg kan huske min mor, fra jeg var helt lille, jeg forestiller mig sådan en scene fra Terkel i Knibe, hvor Terkels mor står der og rører gryden med en cigaret i munden, og min mor siger, at livet er kun til låns, og vi ved ikke, hvornår vi skal aflevere det tilbage igen. Nej. Og det forstod jeg ikke før, at jeg har været en 17-18 år, mister en ven, hans var 5 år ældre, springer faldskærm, og der skete desværre en ulykke, han slog sig selv ihjel. Det i sig selv er super tragisk, men det, der sker de efterfølgende 10 år, er jeg til minimum 1 ungdomsbegravelse om året. Og jeg tror, det er ved den tredje eller fjerde begravelse, hvor jeg sådan kigger på de andre og siger, hvis tur er det næste gang. Mm. Fordi der tror jeg, det gik op for mig, at det er ikke skrevet, at vi alle sammen skal blive pensionister. Jeg tror desværre, jeg vil sige, at jeg fik en lidt dødsforskrækkelse, der gjorde, at jeg netop begyndte at leve det liv, som jeg synes, at jeg har lyst til. Og stille mig de her spørgsmål. Hvad har jeg lyst til?
Så kan jeg så godt afsløre, hvis man gør det i en tidlig alder, kan det godt være, at man glemmer at investere i fremtiden. Ja, ja, tænk, hvis nu du så bliver pensionist, har du så taget, ja. Har du taget højde for det. Men og har selv haft nærdødsoplevelser. Og det er der, jeg tænker, der sidder en masse mennesker, der kan være, der nogen, der kigger eller lytter med, som aldrig har haft en nærdødsoplevelse, men hvor man tænker, kunne man dog ikke bringe det budskab videre, at, som du siger, at det er jo lige en bare, det er det jo ikke bare, men at stoppe op og lige reflektere lidt over, ja. Hvad er det egentlig, jeg gerne vil. Der var for nogle år siden, apropos coaches, der var der sådan en coachingøvelse, hvor man skulle forestille sig sin egen begravelse, og du ved, at man havde fået dødsdommen, og så var der en øvelse, at man skulle tænke over, hvad er det, man gerne vil med livet. Det bliver noget nemmere, tænker jeg, når man enten har haft en nærdødsoplevelse, eller man får en besked, som du har fået. Hvad kan du give råd til folk, som ikke har prøvet, og man ikke er i den situation, du er i, til at få hjælpe dem med at få øjnene op for at have mere, nu lyder det lidt fluffy, men have mere fokus på, hvad er det gode liv for mig? Ja, altså jeg tror ikke, det er nemmere. Jeg tror sgu ikke, det er nemmere, fordi man har fået en diagnose, men man kan sige, det er måske mere påtvunget eller et eller andet. Ja. Ikke? Altså, det er jo noget med at få vredet armen om på ryggen og så gøre det, men jeg tror bare, der er én ting at sige, det er, hvis vi nu snakker om, at det er refleksioner, det er at stoppe op, det er lige at tænke over noget, det er at prøve at mærke efter, hvad er det egentlig, man har lyst til, så hvordan gør man det? Jamen, der tror jeg jo, det er fuldstændig simple basale råd, det er, gør det. Mm. Ja. What? Jamen, jeg tror ikke, det er så meget længere end det, fordi jeg synes, der er også snedet sig noget ind, der handler om, at hvis noget er svært, hvis noget gør ondt, hvis noget er hårdt, folk siger, at de har set Shaolin, for eksempel siger, det var også hårdt, var. Jeg husker det ikke som hårdt. Nej. Men der er snedet sig noget ind, der handler om, at hårdt og svært er lige med nej tak. Ja. Er lige med nej. Ja. Det skal vi heller ikke. Jeg har aldrig set det sådan, hverken før eller efter, jeg fik min sygdom. Jeg har ikke set, at noget, der er svært, også er lige med et nej. Mm. Jeg ser det, at noget er svært lige med optur. Ja. Jeg synes, det er fedt, at noget er svært. Ja. Så skal det løses. Mm. Så skal vi knokle for det. Så skal vi have det til at fungere. Ja. Altså, jeg skulle pusse min cykel som dreng, og min far var aldrig tilfreds. Jeg kan huske det der med, at jeg skulle sidde og pusse de der fucking ære. Jeg tror ikke, der er nogen unge mennesker, der pusser deres cykler i dag, men det gjorde man altså dengang. Ja, ja. Jeg pussede den der cykel, og jeg tænkte, da det så lykkedes, så var det fedt. Ja. Det havde været hårdt, og jeg kæmpede for det, og det var godt. Så jeg synes ikke, at svært og hårdt er lige med nej tak. Jeg synes, svært og hårdt er lige med ja tak. Det er en stor udfordring, det skal jeg have løst. Ja. Og derfor betyder det også, Når det er svært at tale om døden, eller det er svært at stoppe op og reflektere over et eller andet, så lad være med at flygte væk fra det og sige, nå, det er også svært, så det er et nej. Mm. Hellere sige, det er svært, så det er et ja tak. Ja. Og så gør det. Ja. Fordi sværere er det jo heller ikke. Nej. Så når vi så prøver på at sige, hvad er det, vi taler om nu, netop at gøre det lidt mindre fluffy. Jamen det er at stoppe op, sætte sig ned, tage 3 minutter, 5 minutter, 10 minutter, hvad man har, og lige sige, wow, ja. Hvordan fanden har jeg det egentlig? Det aner jeg ikke, og til at starte med har du ingen anelse. Fordi der er mange mennesker, der har glemt, hvordan man mærker efter. Mm. Men derfor er det jo ikke ens betydende med, at det er umuligt at finde ud af. Nej. Hvad er det egentlig, jeg er ked af? Ja. Og så går man ud og raser ud, og så finder man ud af, at det var egentlig ikke det. Ja. Men stille og roligt start ud med at mærke efter, hvordan er det egentlig, jeg har det, og hvad er det egentlig, jeg har lyst til. Mm. Og så er du ret i, jamen altså, det er jo, og det, når man så får det fundet ud af, det er jo ikke sikkert, du altid konstant skal reagere på din lyst. Mm. Altså, det kan da godt være, at jeg har lyst til nogle ting, der er uhensigtsmæssige, og så er det ikke det, jeg skal gøre. Nej. Men jeg må godt stifte bekendtskab med, hvad er det egentlig, jeg har lyst til. Ja. Og så er der fornuft at sætte lidt penge af til en rainy day, ikke? Det er heller ikke dumt, og hvis vaskemaskinen ryger, hvad ved jeg, og en uddannelse og sådan noget, så det er ikke fordi, jeg synes, man skal være bare lystborn og så bare komme igennem, men man må altid gerne stifte bekendtskab med, hvad er det faktisk, jeg føler. Ja. Det er bare at gøre det. Ja. Og det betyder ikke, du kan det første dag, og det er nemt, men man skal starte et sted. Ja. Da jeg fik diagnosen, og det hele var sort, og noget lort, og alt var møg, så var der en dag, hvor vi ligesom tog en hjernebeslutning om, at vi ville et andet sted hen. Det vågnede jeg jo så ikke op og kunne honorere dagen efter, på nogen som helst måde. Der var jeg også sortseende. Ja. Og nu er det jo så, nu er jeg jo 3 år inde i min diagnose, og nu er det blevet naturligt for mig. Ja. Men det har da været en
Det har der været en rejse, det har der været en kamp indtil nu, det har der været 3 positive sætninger på mit natbord, det har der været at smile til dem, der står og foran mælken og snakker nede i Netto, i stedet for at være irriteret over det. Det har været alle mulige små ting, ja, som så har gjort, at det i dag falder mig meget mere naturligt, og jeg egentlig synes, jeg er et positivt menneske den dag i dag. Så det kræver dig et stykke indsats. Mm. Men det kan sagtens gøres, hvis man vil. Ja. Så derfor, gør det. Ja. Jeg tænker på det, at altså nu, da vi startede den her snak, der talte vi om om din tid, da du søgte ind på og du kom ind på skuespillerskolen, om den her nedtur og om at du er typen, der holder ved og bare kæmper. Det skal ikke hedde sig. Er det lidt det samme strategi du bruger her? Altså er det den styrke du havde du brugte dengang, som du også bruger nu, eller? Ja, altså det er der meget af i det. Mm. Altså der er rigtig meget i det, der har den der grundlæggende holdning af pålæg og kraft. Du skal sgu ikke bestemme over mig. Mm. Altså hvem er du, der siger, at jeg ikke kan komme ind på skuespillerskolen? Ja. Kraft. Ja. Altså jeg skal ikke dø af dig, eller du skal ikke definere mig. Og så der er der helt sikkert en masse af det. Ja. Masse af det. Men igen, jeg vil bare meget nødig få det til at fremstå som om, hverken at jeg kan noget, som andre ikke kan, fordi at jeg er et eller andet supermenneske. Fordi det er fuldstændig ikke rigtigt. Nej. Og det vil jeg helst ikke, både fordi det ikke er rigtigt, men også fordi, så kan det godt blive sådan lidt svært så at tro, at det kan man også. Mm. Og derfor er det enormt vigtigt for mig at gøre det, som jeg gør, til noget fuldstændig banalt. Ja. Og som i virkeligheden, jeg mener, alle kan gøre, hvis man sætter et kolon og så siger, gør det. Ja. Fordi hvis du bliver ved med at stå og sige, om det er også svært, og Esben kan nok også noget, og han var jo også stræbsom og dengang, og det ligger ja. Også, så kan man bedre strække det ud og sige nej, så det er heller ikke for mig. Mm. Jeg vil langt hellere, at man siger, jamen, wow, hvis den kæmpe spade kan, så kan jeg æde med dig også. Fordi ja. Det handler, synes jeg jo bare til at starte med om, at lige stoppe op og gøre det. Ja. Men hvis du bliver ved med at undskylde med, at det var også en supermand, eller det var også ham, eller det kunne man også kun på film, ja. Og det gør i øvrigt også en as, så det vil jeg heller ikke, så nej. Får man det måske ikke gjort. Nej. Jeg vil langt hellere, at det er nemt. Og sige, ja. Bare stop, sæt dig ud i din bil. Altså, jeg pisturer jo altid ud i bilen. Ja. Det er jo mit tudested tit, okay. Ikke? Jeg sidder og tuder ude i bilen og sådan et eller andet, ikke? Ja. Men det handler jo også om, på en eller anden måde, så det er jo et refleksionsrum. Ja. Hvis jeg kører alene i bil, jeg hører sjældent radio, hvis jeg slukker op musikken, så kører jeg i bilen, koncentrerer mig om trafikken. Ja. Men så begynder der at køre alt muligt. Det er jo sådan lidt et meditativt rum, om man vil. Ja. Og så pludselig så kan jeg sidde og pisse ud i bilen. Ja. Så sæt dig ud i bilen. Jamen, ja. Sid derude 5 minutter. Ja. Og så til at starte med, pinligt, og naboerne går forbi, hvad laver han? Men find et sted, hvor der lige er. Ja. Hvor der lige er ro til at tænke. Gå ned i kælderen, eller hvad? Ja. Tag lige. Ja. Måske er det derfor, vi mænd sidder så langt på toilettet. Så vi lige tid til at tænke. Hvad hedder det? Men det, jeg hører dig sige, det er, at du gør nogle andre tanker. Det lyder som om, du har gjort dig tanker altid. Men altså i hvert fald gjort tankerne, om du så handlede på dem, det ved jeg ikke. Nej. Men har du andre drømme i dag på grund af sygdommen, end du havde før? Eller? Ja, det har jeg lidt. Jeg har jo stadigvæk drømmen om at spille James Bond, du ved ikke, ja. og få en eller anden fed rolle internationalt. Det synes jeg kunne være sjovt ja. At prøve, fordi det har jeg ikke sådan... Jeg har lavet nogle småting... som har været ude over landets grænser, men det kunne være sjovt at prøve en af de der store ting, så den der har jeg stadigvæk. Ja. Men jeg kan bare også mærke, at tiden med familien, afslapningen, tiden med Charlotte, et godt glas vin, du ved, altså nu bliver jeg virkelig 400 år gammel, ikke? Men altså rejse, oplevelserne, møde en anden by, stifte bekendtskab med nogle andre kulturer, alt det der, det fylder endnu mere ja. For mig. Altså... så den der udlængsel, eller storbylængsel, eller forståelsen af andre kulturer, som jeg siger, altså nu var vi i Shaolin, det er jo en kultur fra Sydkorea, altså det har jo, der ligger der noget uudforsket land, som jeg måske tidligere, også før sygdommen, ville have prioriteret lidt lavere, og nu kan jeg mærke, ja. det er boblet op. Mm. Så, og det er ikke fordi, jeg synes, jeg er doven som sådan, men det er blevet federe for mig nu, også at slappe af, end det måske har været tidligere. Ja. Er det også, jeg skulle sige nemmere, det er et forkert ord at bruge. Er du mere taknemmelig nu? Er du bedre til at dyrke taknemmelighed, eller? Jeg skulle ønske, at... Nej,
fordi jeg er ikke... Nej. Jeg er ikke særlig... Det er jeg ikke. Jeg er ikke særlig sådan... Gider jeg bare kunne sige, ja, jeg er mega taknemmelig. Jeg er ikke sådan specielt taknemmelig. Altså for ting, jeg er taknemmelig for alt muligt, men det er ikke sådan mit grundtræk. Nej. Jeg er mere utilfreds som grundtræk, ja, end jeg er taknemmelig. Ja. Og det synes jeg ikke, der er noget rigtigt skrevet i. Nej. Taknemmelighed, den har jeg ikke meget af. Eller taknemmelighed, det lyder også sådan så mærkeligt, hvis man ikke har det, for jeg er da taknemmelig for mange ting, men det er bare, jeg er bare også ekstremt... jeg vil gerne mere, og der har jeg stadigvæk kæmpe drive. Jeg synes, der ligger der ikke sådan noget regression, eller sådan noget tilbagetruk i taknemmelighed. Så, altså, der ligger noget død i taknemmelighed. Der ligger noget død i taknemmelighed. Det tror jeg, jamen, det, i virkeligheden ligger der jo noget passivt, død i. Ja. Men handler det i virkeligheden ikke om, altså, apropos det her med at leve i nuet, være til stede, og så sætte pris på det, man har. Jo, det gør og det, man har opnået, og være glad for det, og altså... Jo, jeg er bare stadigvæk sulten. Ja, nå, men det kan man jo godt stadigvæk være, tænker jeg, selvom man også er taknemmelig. Altså, fordi apropos det her med at gøre det første først, ikke, hen til tunen, være taknemmelig for, det var en god tur hen til tunen. Jeg hørte både fuglene, der kvidrede, og jeg mødte en mand på vejen, og han havde en god historie, og så videre. At taknemmelighed, er det er i hvert fald ikke noget, der er sådan helt naturligt for dig, kan jeg. Nej, men der har jeg jo også et fokuspunkt. Jeg elsker jo at have fokuspunkter og ting, som jeg kan udvikle mig på. Og det er der muligvis, eller ikke bare muligvis, det er der helt sikkert et sted, jeg kan øve mig, og hvor jeg kan blive langt bedre, det er til at favne tilfredshed og taknemmelighed. Det er jeg bestemt ikke, det er ikke min styrke. Mm. Okay. Så når jeg sidder derhjemme og tænker, at jeg skal mødes med Esben, og jeg er virkelig nysgerrig på, at når nu man... For det har jeg aldrig selv prøvet at få konstateret kræft. Så tænkte jeg, så ændrer det bare sindssygt meget i mit liv. Ikke at man bliver et bedre menneske, men så ved jeg måske mere omkring, hvad jeg er taknemmelig for, og hvor vil jeg hen af en uge, og hvad gider jeg ikke at bruge tid på. Det lyder som om, du har sagt det der med, jeg ved godt, hvad jeg ikke gider bruge min tid på, og du har også defineret lidt mere, hvad er det, jeg gerne vil være lidt mere. Jamen, det har gjort en kæmpe ændring, og alt det der, jeg snakker om med at være til stede og endnu ud, og alt det her, det er jo en kæmpe stor ændring, og jeg har også accepteret, at der findes andre baner end overhalingsbanen, og kan klart bedre også befinde mig inde i inderbanen i mit liv, så der er kommet rigtig meget ud af det. Det er bare fordi, at det der ord taknemmelighed og tilfredshed, det har sådan en vis passivitet i sig, hvor jeg er mere en handler, og jeg har en større sult end det. Men det er jo ikke ensbetydende med, at man ikke skal huske at stoppe op, også at være taknemmelig for nogle ting, og være tilfreds for nogle ting, man har opnået. Det ligger bare mindre til mig. Ja. Og derfor er det måske ikke, det er måske netop, så det er måske et udviklingsområde, jeg skal have og har fremadrettet. For jeg er ikke sådan, altså jeg husker de dårlige anmeldelser, jeg husker ikke de gode. Altså du ved, det er sådan, det ligger der også en benzin i. Ja. Men det er også noget pjat, så det tror jeg, du har ret i. Det er et sted, jeg som menneske kan øve mig. Mm. Men det tror jeg sådan set, det ville være, uanset om jeg var blevet syg eller ikke var blevet syg. Ja. Så var det under alle omstændigheder noget, jeg kunne øve mig på. Ja, det tænker jeg, vi alle sammen kunne øve os på. Ja. Ja. Esben, sådan de tre vigtigste, livsændrende ting, vel at mærke set med de positive briller, har den her kræftdiagnose givet dig? Hvilke tre livsændrende ting? Ja, med de positive briller. Ja. Nå, men det har været positivisme. Ja. Jeg er et mere positivt menneske i dag, end jeg var, før jeg blev syg. Ja. Så har det været, som jeg har nævnt en del gange nu, fokus på at være til stede. Ja. Tilstedeværelse. I nuet. Det var to. Så bad du om en tredje. Jeg synes bare, de to der, det ligesom rummer alt muligt andet, fordi det tredje, det er jo selvfølgelig sådan noget med at sætte pris på, endnu mere pris på børn og familie og samvær og sådan noget, ikke? Men jeg synes, det ligger under den samme hat. Ja. Så det er meget de der to ting. Ja.
Der var lidt taknemmelighed i det tredje. Var det? Ja, det synes jeg måske, der var det. Okay, okay. Så hvis nu der sidder nogen og kigger med eller lytter med, og som tænker, jeg vil gerne vide endnu mere om det, Esben taler om i forhold til det her med at tale mere om død og kræft osv. Du har en podcast. Folk, hvor kan man... Jamen, altså, inden vi dør podcasten, ja. Det er 15 afsnit, som sagt, hvor jeg taler med en anden uhelbredelig syg, som jeg ikke kender på forhånd. Mm. Og så sidder vi simpelthen bare og taler sammen. Og ja. Der ligger 15 afsnit på DR Lyd. Okay. Og de er gratis. Yes. Og så holder jeg jo altså foredrag. Ja. Hej kræft, velkommen, kalder jeg lidt provokerende foredrag, netop fordi, at kræften er her. Ja. Og jeg kan lige så godt velkomme den ind og få det bedste ud af det. Og det tager jeg jo rundt og holder på forespørgsler, og man kan altid lige se i vores kalender, hvor jeg ligesom er henne. Nogle gange kan man deltage, andre gange er det måske et lukket arrangement, men så det er dog der, man kan høre mig braller løs om det her. Ja. Og din første bog? Ja, Mærket hedder den. Ja. Det er jo en bog omkring Charlotte som min meget forskellige måde at takle det her på, fordi selvom jeg kan sidde nu og synge den her sang, så er det jo ikke sikkert, at Charlotte kan, og det gav hun i høj grad ikke, og det skal hun heller ikke. Vi håndterer det på to forskellige måder, og det kan jeg mærke, når jeg taler med folk, og også folk, der er syge, så hører jeg tit, at den pårørende og den syge tager forskellige kasketter på. Ja. Det er ikke altid samme kasketter, som vi har taget på, men oftest meget forskellige. Og det er det, den her bog kan. Den beskriver det der med, at hvordan er det at stå midt i den turbulente tid, og hvordan er det at stå midt i det, når man også reagerer meget forskelligt. Ja. Så folk skal tage til din foredrag, læse din bog, høre podcasten, men ikke i stilhed. Man skal bruge det som værktøj til netop at komme i gang med at tale om døden og alt det svære. Ja, præcis. Og alt det fede. Og alt det fede. Ja, ja. Ja, det skal vi heller ikke glemme. Så her til sidst, for lige at runde af det her med at udleve drømme. Mm. Vi har været vidt omkring i vores snak her. Har du nogle gode råd til folk, der måske sidder derhjemme og drømmer lidt for meget, i stedet for egentlig at udleve? Jamen ja, altså jeg har jo altid, det er lidt apropos coaching, jeg synes jo rådet er sådan lidt, skal man give gode råd? Det ved jeg ikke, det ved jeg ikke, find ud af det selv, du ved, på en eller anden you måde. You lazy, you die. Ja, you lazy, you die, det er en af dem, ikke? Men gode råd lige frem. Men jeg synes vi kan have en tendens til at have, og det ligger igen lidt i tråd med Shaolin-tanken om at kigge op på tinden deroppe og have det som målet. Jeg synes også godt, at vi, når det kommer til drømme, så kan vi have en tendens til at have drømme, der ligger langt ud i fremtiden. Mm. Når du bliver gammel, så skal du have den der lejlighed i Paris, hvor du så kan sidde og drikke rødvin. Eller når du bliver gammel, skal du have den båd der, du altid har drømt om, eller motorcyklen. Eller, du ved, folk har forskelligt, det er jo ekstremt forskelligt, hvad folk de drømmer om, men man har tendens til at putte sin drøm altså langt ud i fremtiden. Ja. Og der synes jeg, at noget af det, jeg øver mig på, det er at også belært lidt af sygdom og så videre, med at trække drømmene en lille smule tættere på. Og det kan jo godt være, at det ikke kan oversættes direkte. Det kan godt være, at du ikke har råd lige nu til at købe den der lejlighed i Paris, men så kunne det være, at du kunne finde økonomi til at tage en weekend til Paris. Ja. Hvis du ikke har råd til det, så kunne det være, at du kunne købe en god flaske rødvin, og så kunne du finde en bænk og drikke den med din elskede på. Ja. Altså, så oversatte man det til det. Det er ikke, fordi det her skal handle om penge. Du ved, hvad har man råd til, og hvis man ikke har råd til det, kan man så ikke. Så du kan altid oversætte det nedad. Ja. Men jeg synes, det der med at trække drømmene en lille smule tættere på, og faktisk få, nu grinede ved den der liste, jeg har her på gulvet, ikke? Altså, få den nu sat på. Ja. Altså, i stedet for at sige, det skal først være, når der er to lørdage i ugen, ikke? Eller to, du ved. Gør det nu. Ja. Altså, håndter det nu. Gør det nu. Hvis du gerne vil ud og spise, så gør det nu. Ja. Eller hvis du gerne vil have gjort det der, så gør det nu. I stedet for hele tiden at udsætte vores drømme til noget, der ligger langt ud i fremtiden. Fordi, hvad vi kan gøre nu, er bare ikke mistet i morgen. Altså, og det, derfor så tror jeg, det man kan trække det tættere på, og få det gjort, få det eksekveret. Det bliver man kun glad af. Så dem, jeg hører, der siger, jamen Niels, du kan sagtens snakke om drømme og sådan noget, men jeg drømte om at tage til Afrika og bo der, og så fik vi børn, og så var det ikke muligt og sådan noget. Men så er det i virkeligheden, du ved, starte med en rejse til Afrika. Starte med et dokumentarprogram. Altså, tage noget litteratur igen, og lidt afhængig af, hvad har man. For jeg ved godt, hvis din drøm er et eller andet, som du siger, at bo i Afrika i en eller anden hytte i Eswatini, tidligere Swaziland, skiftet navn 2018. Sorry. Sådan. Nej, men hvad hedder det? Det kunne du godt huske. Ja, det kunne jeg så huske. Ja, det kunne jeg. Nej, men så kan det godt være, at det er lad sig gøre lidt lige nu. Men
men du kan jo godt begynde at træffe nogle, hvad hedder det, spadestik, nogle små skridt i den retning, som både så du føler, wow, hey, jeg bevæger mig henad imod min drøm, men også så du får en lille smule smag for den allerede nu, som du selv siger, ved at købe en god flaske vin, og så der var den så sydafrikansk, eller hvad det måtte være, ikke? Eller, ja, eller se et dokumentarprogram, tage zoologisk have, bare begynde at snakke om det, et eller andet. Det er bare for at sige, ja, jeg synes, der er mange af de ting, vi er slemme til at huske os selv på, vi gerne vil fremtiden, dem er vi dårlige til at få eksekveret i nutiden. Mm. Og så pludselig så viser det sig, at fremtiden den ikke var der, ja, og så nåede du det aldrig. Nej. Og det er jo, det kan alle jo se, den matematik er tåbelig. Ja. Så træk det lidt tættere på. Ja. Tak. Esben, jeg er super taknemmelig for, det at du brugte tid her sammen med mig og delte ud af din historie, din råd, din coaching-råd. tusind tak for det, og jeg glæder mig til at se, hvad der sker, hvornår du flytter til en storby, og, og hvad tiden ellers bringer dig. Tusind tak for snakken, Esben. Tak for det. I know you dream big, time to do it big, play smart. I know you got the heart, come listen to G-Talks, yeah. Life has many challenges, this I promise you. Time to see the bigger picture and not just the obstacles. Hey, they say life is a journey and I believe that. You can live how you wanna, yeah, I can see that. Good advice, ideas and interviews, G-Talks, G-Talks, that's the one to talk to. Hold up.